Jeg hedder Niels Hvid, jeg er 45 år, og jeg har været præst i 10 år. Jeg kunne ikke forestille mig noget mere meningsfuldt i mit liv, end at være præst. Jeg hedder Kirsten Donsgaard Felter. Jeg er teologisk vidensmedarbejder ved Folkekirkens Uddannelses- og Videnscenter, og jeg har lavet en undersøgelse af, hvordan danske folkekirkepræster ser på deres arbejde. Når jeg spørger præsterne, hvad det er, der fylder noget i deres hverdag, så hænger det dels sammen med de konkrete opgaver, der ligger til dem på det sted, hvor de er. Hvis man er præst i byen, så er der typisk en masse begravelser, der er flere konfirmandhold. Hvis man er på landet, så er det måske mindre af det, og til gengæld er der gudstjeneste hver eneste søndag. En landpræst siger det sådan, søndagsgudstjenesten, den fylder selvfølgelig meget, men det er jo alene, fordi den kommer hver eneste uge. Men når jeg ind imellem har en begravelse, så fylder den faktisk mere. Og jeg lader den også fylde, fordi jeg synes, at begravelser er rigtig vigtige. Så det, han siger, det er jo, at det har også noget med prioritering at gøre. Jeg tror, der er mange af os, der er rigtig glade for at have begravelser, fordi det er så tydeligt, hvad det er, vi skal. Det giver så meget mening, og det er helt tydeligt, at her er der brug for os. Det er både noget med, at der er en tydelig ramme omkring det med døden og afskeden, at ritualet har en kraft i sig selv, en ramme, som man som sørgende og efterladt kan træde ind i. Og så tænker jeg også, at vi oplever, når vi kommer ud til en familie, at vi møder en naturlig og umiddelbar spontan tillid til, at en præst kan man tale med. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som med sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Der er meget kort ind til en samtale om noget, der er meget vigtigt, og også en samtale, der for nogen er meget svær, fordi død og sorg i vores samfund er ret tabuiseret, men fordi vi præster, vi er jo den samtale hele tiden, så er der ikke noget tabu for os. Lad os bede. Fader vor, du som er i himlene. Når man spørger til arbejdets kerneydelse, så handler det jo om, hvad det er, man i helt særlig grad kan som præst. Og der er forskel på, hvordan de præster, jeg har talt med, de ser det, men de bruger ret samstemmende ordet formidling eller forkyndelse af et budskab som noget af det, der er vigtigt for dem. Men de kan se det på to måder. Nogen forbinder det meget specifikt til de konkrete opgaver, man løser som præst, når man prædiker, når man begraver, når man holder gudstjenester eller underviser, eller hvad man nu gør. Andre taler egentlig mere bredt om det. Omvendt, så var der også nogle opgaver, de ikke var så glade for. Og det har også meget med selvforståelse at gøre. En præst fortæller, at hun virkelig ikke synes om det administrative arbejde. Der ser hun sig som en embedsmand, der sidder og laver noget, som mange andre kunne. Men den tid, hun er ved skrivebordet, den går jo fra den tid, hvor hun kunne lave det rigtige præstearbejde, og hvor hun kunne have snakket med nogle mennesker, der havde brug for det. Jeg er svært ved at forestille mig noget andet, der vil give lige så meget mening for mig som at være præst, så jeg håber, at jeg skal være præst i rigtig mange år og sikkert resten af mit arbejdsliv. Det handler både om det evangelium, som vi jo forkynder hver eneste dag. Og så tænker jeg også, at der er en fantastisk gave i den tillid, som folk umiddelbart har til mig, når jeg kommer ind ad en dør til en samtale. Er der meget, meget kort vej ind til et rum, hvor det virkelig brænder på, det inderste rum, troens rum, det eksistentielle rum, sorgens rum. Nogle af de rum, som vi ellers ikke deler med hinanden i vores helt almindelige daglige liv, men fordi jeg er præst, så er der en umiddelbar tillid til, at det her kan man snakke med en præst om. Og det er jo ikke, fordi jeg er en særlig person eller særlig tillidsvækkende. Jeg tænker, det er en tillid, som jeg har arvet fra præster, der er gået foran mig. Når jeg spørger præsterne om, hvad der er det bedste ved deres arbejde, så er det mange af dem, der fremhæver den tillid og den åbenhed, som de oplever, at de bliver mødt med. Det, at man bliver
lukket ind i folks liv på nogle virkelig vigtige situationer der, hvor folk er meget kede af det eller meget glade. Det gør, at de virkelig synes, at det er dybt, dybt meningsfuldt, det de laver. Og ved siden af det, er der jo også sådan nogle konkrete ting, som det, at arbejdet er rigtig frit, og at man arbejder med en bred vifte af opgaver. Jamen altså, gudstjenesten handler, altså det er jo jul, og med fokus på de hellige tre konger, som kommer med de der gaver. Og helt generelt kan de slet ikke forestille sig, at de skulle lave noget andet. Det eneste, der måske kan true arbejdsglæden, det er, hvis de skal arbejde med noget, de ikke selv synes er meningsfuldt, eller hvis de bliver forhindret i at gøre de ting, de selv synes er vigtige. Jeg er præst i et større bysogn, hvor jeg har kolleger. Vi har kirken som fast arbejdsplads. Vi kommer her hver dag. Hej, Hanne. Min kollega, som er kirke- og kulturmedarbejder og kirketjeneren, dem udvikler jeg ting med og producerer gudstjenester og konfirmandundervisning og alverdens andre ting. Min præstekollega har jeg rigtig meget parallelt arbejde med. Vi laver jo hver vores gudstjenester og har hver vores samtaler. Så når jeg er berørt med min præstekollega, så er det mest, at vi egentlig fordeler arbejdet. Vi laver kalender, ping-pong med hinanden. Udmærket godt, ikke det? Ja, det synes jeg, det er. Og fint lige at få den der krølle med, at Hanne også lige er med til at binde over til de tre vise mænd. Vi har begge to en længsel efter, at vi kunne lave noget samarbejde, hvor der var lidt mere udvikling i det, hvor der var lidt mere teologisk substans og faglighed. Det tror jeg, der vil styrke vores samarbejde rigtig meget. Er den din eller min fødselsdag? Det var din, var den ikke det? Okay, så vi kan godt bare lade den. Nej, jeg skriver den på som min, og hvis jeg har problemer. I min rapport har jeg brugt ordet strukturel ensomhed til at beskrive noget vigtigt ved det at være præst. Og med det mener jeg, at man i den danske folkekirke, som præst arbejder rigtig meget alene. Man står alene ved kisten, man har gudstjenesten alene. Og det farver jo også præsternes opfattelse af, hvad samarbejde er og kan være. Jeg spurgte dem, hvordan de så på samarbejde, om det var noget, de gerne ville have mere af. Og til det var flere af dem lidt forbeholdende. De ville gerne have sparring med kolleger, men det med at have direkte samarbejde, det er ikke ret mange, der efterlyser det. Der kan også være en anden ting i det, og det er måske, at det at være præst i så høj grad er bundet til ens egen person. Der er også nogle kvaliteter i det, med at være autentisk, med at formulere sit teologiske ståsted og realisere den måde, man selv synes er vigtig og rigtig at holde gudstjeneste på, som gør, at det kan være svært. For hvis man skal samarbejde med andre, så skal man jo rette ind. Når det gælder samarbejde med menighedsrådet, så er det jo noget af det, som også betyder virkelig meget. Det er noget af det, præsterne lægger vægt på, har betydning. Det gode samarbejde. Det, at man har opbakning. Det, at man er enige om, hvilken retning kirken på det her sted skal gå. Det betyder virkelig meget for dem. Hanne, er du her? Ja. Hej. Hej. Nu er jeg kommet hjem. Hej. Hej. Har du haft en god dag? Ja. Ja. Vil du hjælpe mor med at lave mad? En af de store udfordringer ved at være præst, tænker jeg, er, hvordan man får præsteliv og familieliv til at gå op i en højere enhed. Det handler både om, at man kan få det til at flyde sammen på en frugtbar måde, og også at man kan adskille det, når det er nødvendigt. Og nogle gange så bliver grænserne også lidt utydelige, selvom jeg prøver at have nogle principper for, at jeg har telefonsvaren på. For eksempel, når vi sidder og spiser aftensmad, så prøver jeg virkelig at lade være med at tage telefonen. Den bliver nok lige nødt til. Lige et øjeblik. Ja, jeg går lige på mit kontor. Så ja. Og nogle gange, så kan det også godt være, at jeg står midt i en familiesituation, hvor jeg tænker, her er der en enke, som ringer, og det er vigtigt, at vi får aftalt, hvornår vi skal have snakken forud for begravelsen, for eksempel. Undskyld, nu er jeg her. Og så er det bare et grundvilkår, at dem, man er kirke for, de har jo fri fra klokken 16 og frem efter. Jamen, jeg vil jo gerne høre lidt om Werner, ikke også, og
og hvad det er for liv, I har haft sammen. Og i begyndelsen, da jeg var præst, der kunne jeg godt nogle gange synes, at hvis jeg havde været til menighedsrådsmøde til kl. 11 om aftenen, og måske haft en arbejdsdag på 14 timer eller mere, så var det lidt synd for mig, og så kunne jeg godt næste dag sådan lige tuske rundt lidt derhjemme og ikke behøve at lave så meget. Sådan tænker jeg slet ikke nu. Nu tænker jeg, at de timer, hvor mine børn og min kone er ude af døren, der skal jeg simpelthen knalde så meget arbejde af som overhovedet muligt, og også sørge for at få skrevet nogle af mine taler. Og så ender det faktisk som regel med, at jeg skriver min prædiken lørdag aften fra 21 til 24. Det er ikke særlig populært, men i en travl arbejdsvirkelighed, så er det faktisk nogle gange bare sådan, det er. Ja. Og når jeg spørger præsterne i undersøgelsen, om de ser det som et 8-16 job, eller om det er 24-7, så svarer de samstemmende, at det er 24-7. Det er mere en livsform, end det er et arbejde at være præst for rigtig mange af dem. Det breder sig ud over det hele, og det involverer familien, når man bor midt i det. Så på den måde kan de ikke skelne skarpt. Og alligevel så er de jo også nødt til på en eller anden måde at beskytte sig selv. Ja, jamen det var en gammel dame, hvis man er død. Så nogle af dem fortæller, hvordan de har udviklet forskellige strategier til at skærme sig selv og familien. Der er en præst, der fortæller, at han ser sig selv lidt som en elitesportsudøver, der har så og så mange år i sig. Og så kan han ikke mere. Omvendt så er det jo også det, den intensitet og den helhed i arbejdet, som gør, at de fleste af dem, jeg har talt med, slet ikke kunne forestille sig at lave noget andet. Jeg bruger mange timer på mit præstejob, og det tænker jeg i grunden, jamen der er mange ansvarsfulde jobs, hvor man bruger mange timer, og der er mange jobs, hvor man måske har en idealisme, og man brænder for den sag, man arbejder for, hvor man lægger mange timer, og sådan har jeg det også. Jeg tænker både, det er et ansvarsfuldt job, og jeg tænker også, at det er noget, jeg brænder rigtig meget for. Jeg står jo ikke ved siden af. Altså, når jeg er til gudstjeneste, når jeg holder gudstjeneste, så er jeg også selv til gudstjeneste. Jeg vil også gerne være ambitiøs på den måde, at jeg vil gerne levere en kvalitet, at jeg virkelig får mødt og set det menneske, der kommer ind ad døren. Jeg vil også gerne levere gode gudstjenester. Jeg vil gerne holde en god prædiken. Så ja, jeg bruger mange timer. Og så ved jeg ikke rigtigt, om jeg vil sige, at jeg har et kald til at være præst. Jeg har bare rigtig, rigtig meget lyst til det.